Jeg hedder Lars V. Andersen, og jeg laver foto- og billedkunst. Jeg er født og opvokset i Hjørring, men har boet i Aalborg siden 2008. Jeg kan bedst lide at skyde mine billeder on location. For eksempel i en skov eller i et gammelt hus. Her ser vi lidt billeder fra et shoot, hvor temaet det var menneskets behandling af naturen. Der skød vi på en lille strand. Jeg benytter hovedsageligt fotografi og billedmanipulation i mit arbejde. Jeg plejer at sammenligne det med at være maler. Men i stedet for et lærred, så bruger jeg min computer. Dystre tanker og angst har stor indflydelse i mine billeder. Jeg bliver inspireret af mørket i mig selv, i mennesket og i det samfund, som jeg ser omkring mig. Det kommer af et voksenliv med de her ting tæt på livet. Jeg taler gerne åbent om mine egne udfordringer, og jeg håber, at folk med lignende udfordringer kan relatere til mine billeder og meget gerne bruge dem til at tale åbent om deres egne besværligheder som en del af deres proces i at få det bedre. Mine billeder de er printet på Hannemølle Fine Art papir, og de laves i et begrænset oplag. De bliver leveret i en sort træramme med museumsglas. På larsvandersen.com kan du se mit arbejde. Du er selvfølgelig også meget velkommen til at skrive, hvis du har spørgsmål, eller hvis du ser et billede, som du godt kunne tænke dig at købe.